det er Endeskov. Det er Endeskov, det der. Og så er det mig, der har med til at starte det op. På med lidt fedt, og så kører vi. Vi er på Engsgård, et opholdssted for mentalt og psykisk handicappede på Falster. Tilbage i 2010 og med Gitte ved roret blev opholdsstedet etableret som et nytænkende tilbud henvendt til udadreagerende borgere. De har ikke kunnet rummes andre steder, fordi der ikke har været det rigtige pædagogiske rammer. Her er struktur, positivitet og imødekommenhed, og det er de bærende elementer i dagligdagen. Du havde brug for at sige til folk, at du var autist, så følte du dig tryg, ikke? Ja. Og det er Lasse, det her. Han er med Endeskov-banden. Pædagogen Lasse og borgeren Jens deler interesser. De spiller musik, cykler og arbejder sammen, og Jens foreviger det hele i sine tegninger. Altså det er Lasse, det der, og det er mig. Vi vælger borgerne, så de passer til dem, der er her i forvejen, ikke? Og så gør vi også det, vi vælger jo også personale, så de passer til borgerne. Altså, jeg nyder det. Den her, den vil holde i flere 100 år. Skal du høre? Nu skærer vi lige et stykke træ, som vi plejer at gøre, ikke? Ja. Over på serien. Ja. Det ser godt ud. Borgeren Kim bestyrer sammen med pædagogen Bo et knallertværksted. Nu er du i gang. Her. Arbejdsopgaverne er valgt ud fra borgernes interesser. Ja, det er der skal have fedtet fingre. Kim interesserer sig for biler og motorer. Det er fordi min farmor har haft gammel knaller på vejen, så bliver jeg mere bidt i det. Men nu skal vi lave nummer 2, så vi kan køre en tur sammen. Dagene har et fast forløb, og der arbejdes med piktogrammer, så alle ved, hvad der skal ske. Starter 9:30, og når klokken er 12, så går vi ind og spiser til middag. Hver anden onsdag så ordner vi Kims akvarie. Så skifter vi vand, og når vi har gjort det, så går vi herover igen. Borgerne er med til selv at forberede måltider, og over maden er der lejlighed til at få vendt dagens begivenheder. Vi gør, som vi plejer. Du holder slangen, og jeg holder. Borgerne har mange små sysler, som skal passes i løbet af dagen. Nu skal de ud, ikke også? Ja, nu skal vi ud, ja. Det er en af... Pædagogerne støtter borgerne i deres fritid. Vi tager til festivaler med dem, og vi tager ud på museum, og vi sørger for, at de kommer ud i samfundet, men vi ledsager dem, sådan så vi kan oversætte verden for dem. Og den kommer ind til mig, og den hører også ind i min lejlighed, fordi der har jeg madstående ind og sådan noget. Det betyder virkelig meget for dem at have med dyr at gøre, og særligt kattene, for de er jo også sådan lidt deres egen. Ja, så smider jeg også et stort skrubtus ud i bassinet. Den var ude i drivhuset et par dage før.